Eliza, come on. Yeah, come on. This guy. So. Oh, nada. Yeah. Oh, it's cold. Oh, I saw. Yeah. It's Winter time in Denmark. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. It's Christmas. Come on. Yes, but I'm gonna kick it in the room. Okay. Thank you.
hvad vi lige skal gøre det her over i stedet for. Så er jeg nu på basserne. Så, skal du også se noget der? Vil du ikke prøve, Aisen? Ja. Jeg er ikke sådan, jeg gider dig. Ja, det kan jeg se. Jeg tænker, jeg kan tage lidt med i gang. Ja, det plejer jo først at komme efter julen. Jamen det er fordi, han går og fælder juletræet lige nu, så når det er nogle rene. Ja, okay. Jamen det er smart. Yellow snow. Oh, Bella. Skal
Jeg skal. Nope. Just nope. Oh yeah. Yeah. Anyways. Oh, don't know. Yeah. Oh, det er koldt. Ja, det er så. Ja, det er koldt. Oh, ja.
Yeah. Watching the snow. Yeah.